Det er fra kontakt af Dirch Passer rockmusikeren Kim Larsen for at få ham til at skrive et nummer specielt til Dirch. Hvis man laver et teaterstykke, ingen gider se, så er det okidoki. Ingen fejl på det. Man får da bare lidt kugler af staten. Så er der nok til amatørerne og klatter på plakaten. Kim Larsen skriver revynummeret Pjekkeland. Det skal blive det sidste nummer, Dirch Passer optræder i. For mig der var det jo fantastisk at kunne lave en sang til Dirch Passer. Ikke? Så jeg sled og slæbte med den. Ikke? Men altså, særlig god blev den. Det var meget udleverende. Jeg var virkelig, fordi jeg har set andre lave parodi på mig, ikke? Hvor jeg sagde, ja, du ved, altså, hvor de lige har fået fat i overfladen, ikke? Og det mest typiske, ikke? Hvor man tænker, ja, det er da meget sjovt, ikke? Men de har kan have fået fat i krukkeriet også, som jeg ellers plejer at være ret god til at skjule, ikke? Dirch Passer bryder sig i virkeligheden ikke om parodien. Han synes, den går for tæt på. Han har svært ved at huske teksten, og han hyperventilerer undervejs. Alligevel gennemfører han nummeret hver aften sommeren over, indtil det går galt. Den 2. september 1980 besvimer han i slutningen af nummeret. Men han møder op til forestillingen. Hans øjne var helt glasagtige, kan jeg huske, altså. Og han så meget træt ud. Og jeg sagde til ham, altså, Dirch, hvad pokker, man, altså det, der er jo ingen grund til, at du går ind og spiller, altså, det er da helt, det vil han, altså, og jeg vil gerne have lov til at gå ind og sige til publikum, at jeg har det fint, så de ikke skal sidde og være nervøse over, om jeg nu falder om, eller sådan et eller andet.